Jeg har lige deltaget i et klubhusmøde hos CFL på Østerbro, og jeg hedder Nanna Nicole Adibang og arbejder med HR til daglig. Jeg elsker at komme ind hos CFL, fordi jeg får ny viden. Jeg får lov til at få nogle sparringspartnere, som også er HR-relateret eller sidder inden for ledelse. Der er virkelig mange spændende oplæg, også emner, som I tager fat i, som er relevant for arbejdsmarkedet og vores organisationer den dag i dag. Vi får jo de her oplæg tilsendt på mail, og jeg skriver noter til de her forskellige emner, som vi taler om. Og jeg går videre med det til vores HR-chef, hvor vi arbejder i dybden med nogle af de her problematikker, som vi også møder, og får nogle nye værktøjer og redskaber til at kunne håndtere det i vores dagligdag. De temaer, I sætter på dagsordenen, er relevante, fordi I også har en panel, som I tager udgangspunkt i, hvor I hører de forskellige ledere, hvad de er udfordret med i deres hverdag. Og derfor så synes jeg, det afspejler meget godt det udbud af emner, som I tilbyder her hos CFL.